Hej, mit navn er Christian, jeg kommer fra CF Sikring. Jeg vil bare lige vise en kort video om tamper detection, altså det her sabotage, hvor er det kamera, det kan registrere, om hvorvidt det bliver tildækket eller overmalet eller forsøgt manipuleret, således at man ikke kan bruge billedet til noget. Vi bruger et 2142 i testen her, og det er et ganske fint kamera fra Hikvision. Det den er sat op til, det er, at hvis kameraet det overmales, jamen så skal den sende en besked til PTZ-kameraet, og den skal også sende en besked til alarmsystemet, som så kan trække en sådan et flash, der står og blinker, og den kan trække en alarmudgang på betjeningspanelet, som så sender en sms eller en pushbesked eller hvad man ønsker. Det er også en måde, man ligesom kan overføre fra videoovervågning, som ikke har et SIM-kort og ikke kan sende sms, til en alarm, som så kan sende dig en sms. Lad os prøve at se, når jeg dækker hånden over her, så registrerer det, og det store kamera kører og kigger.